Det kan være lidt svært at styre så mange hvalpe på en gang, at de ikke må hoppe op af ham. Han giver dem altså en snert og ubehag. Alfred, prøv at komme en lille smule tættere på her. Så kan jeg lige tænke mig, at du prøver at løfte nogle af de mindste valpe op til mig. Det er ikke nemt, jeg ved det godt. Men det er jo faktisk dem, vi havde inde først i dag. Ja. Majsevalpene. Ja, sådan uden at skræmme livet af dem. Så det var den lille sorte dreng. Ikke? Vi skal bare lige filme dig lidt tættere på. Skal vi se, om kameraet kan filme dig. Det var godt. Ja, det var en lille nusestej. Og der var lige en sol der i baggrunden. Det var godt. Det var sort. En majse sort. Kigger du her? Kigger du her? Det var godt. Så sætter du ham bare ned igen. Så prøver du at tage en af de andre. Sådan, var det noget med det forkerte kuld? De går nok lyserøde begge to. Jeg tror, det er den anden lyserøde. Jeg tror, det er den anden side lige her. Det er den rigtige lyserød. Den er nemlig lyserød for mig, så det der, det var... Eller fra Tusak. Ja. Er det mig? Er det mig, I filmer? Ja, hallo? Kig lige på os. Hvad er det for et kamera, der kigger på dig? Wow, det var godt. Så sætter du bare den ned igen. Og så prøver du at tage den der, ja. Det var den blå. Blå dreng. Åh, lad mig trykke på mit mave, Alfred. Ah! Jeg har lige spist, mand. Hvad tænker du på, mand? Ikke? Kigger du her? Det var godt. Ja, yeah, ned igen. Så hvem mangler vi så lys og grøn? Hvad står der for lys og grøn her? Ja, så tager vi bare ham. Han har lige spist, så. Og han har også lige spist. Så har man skal vel ikke drikke på. Det var lys og grøn. Han har lys og grøn. Det var godt. Så putter du dem bare ned igen. Så kan du komme ned og få lov til at spise. Sådan. Prøv at lukke dem lidt derud af. Ja. Og se, om de vil gå med dig, nu når jeg står her på den anden side. Ja, det var godt. Og der var en lille lyserød og nogle store blå, der står og spiser. Skal vi prøve at se, om vi kan tage de andre op, om vi kan finde ud af, hvem vi har taget og hvem vi ikke har taget? Af dem. Godt. Så prøver du. Ja. Lige foran dig. Ikke den anden. Ja, yeah, det er rød. Kommer du lidt herhen af. Jeg skal ikke træde på nogen af dem. Så. Det er mig. Der hedder rød. Vi skal ikke alt for tæt på, så kan kameraet ikke så godt lide det. Det er mig, der hedder rød. Kig op af i stedet for at kigge ned på jorden. Hallo mand, har I højdeskræk eller hvad? Det var godt. Det var rød. Så kan du tage den orange, der ligger der, som også er meget orange i pelsen, eller rød. Så det var orange. Ja, det var orange. Ja, du er lidt en fotomodel, det er du da. Ja, ja. Det var godt, det var orange. Så kan du tage grå, det er den, der bliver fanget i halen der. Det er grå. Ja. Ja, han er den største dreng i kulden. Kæmpe dreng. Det kan man godt mærke. Kæmpe dreng. Og så er han så heller ikke større, vel? Altså, nej. Han bliver jo ikke en Grand Danois. Det var flot, drenge. Det var grå. Ja. Nej. Nej, den er ikke. Nej, det ville vi ikke rigtig have. Det var nok bare lyserød. Men... Jo, det er faktisk den rigtige lyserød. Prøv at tage den lyserøde dernede. Det der er den lyserøde. Nej, det var sort. Her. Her ved siden af, hvem har vi der? Det var den forkerte lyserøde. Så er det den der er den lyserøde. De ligner hinanden, de tre. Ja.
Så det er den lille tusaklyserød. Tusaklyserød. Bip, bip. Hili, bip, bip, bip. Det var godt. Ja. Yeah. Så mangler vi... ham der. Nej, ham har vi haft. Det var blå. Nej, har vi haft blå? Han er ikke sort, han er blå. Nej, han er blå. Hvem mangler vi så? Vi mangler grøn, men han, prøv at se, han er faktisk gået derover. Han ligger lige over ved hytten. Kan du hente ham imens? De andre vil gerne være med. Så har vi haft rød, orange, pas på, rød, orange, lyserød, og så har vi haft grå, ja. Og nu har vi grøn, ja. Og vi har haft blå. Så har vi haft dem alle sammen. Ja. Det var godt. Så sætter du ham bare ned igen. Så prøv at se, om du kan lokke dem til bare lige at løbe lidt derind, hvor bamserne ligger og måske lave et eller andet med dig. Og Alfred er jo i virkeligheden et fremmed barn. Altså, det er min nevø, men hundene kender ham slet ikke. De har aldrig mødt ham før. Og lille sort, der må bare lige ved at spise noget på jorden der. Lille majse sort, og det må den også gerne. Hænger? Lille majse sort. Ja, ja, ja. Er du ikke færdig med at spise? Det er også i orden. Det var godt. Ja, det var godt. Det var lille rød. De ved ikke rigtigt, hvad han laver. Altså, de har ikke forstand på, hvad han laver. Men de kan godt mærke, at han har det sjovt. Så Alfred sørger for hele tiden at lege med bamsen ned ved jorden. 100% af tiden ned ved jorden. Han må ikke lokke dem til at hoppe op i luften. Heller ikke selvom de ikke hopper op af ham. Så må de ikke hoppe på deres babyben, valpeben. Når de er voksne, kan man begynde, så er de mere stærke i skelettet. Så kan man begynde, at de må hoppe. Og jeg har lyser rød og sort her, som ender at lege med mor i stedet for. Ja. Jeg vil ellers lege med mor og et hul i jorden. Det er meget sjovere. Det er meget sjovere. Ja, tusaks lyserød og majses sort. Ja. Og blå har fundet sin egen. Ej, hvad var nu det, du fandt, Alfred? Jeg synes, han er lidt uhyggelig, ham Alfred der. Ja, hvad laver han? Ja, han er en værre en. Så